Jeg tror, jeg har det, man, tror, jeg har det, man kalder jordens kedeligste job. Og det tror jeg simpelthen, fordi... Ej, nu sidder den fast igen. Det var da nok spændende, hva'? Det tror jeg simpelthen, fordi når jeg går og laver det her sjov her... Ja, det jeg gør... Ja, jeg tager sådan en her fætter. Kan du se? Den er rød der. Ja, den er rød. Og så tager jeg sådan en her fætter. Og så er der den lille switcher her, som siger. Og automekanismer. Hvad vi har? Automekanismer. Så tager jeg det bånd ud her. Tager jeg det nye bånd i. Automekanismer. Det er for vildt. Det er det bedste ved det her job. Det er automekanismer. Og gratis småkager. Og gratis småkager er der også igen. Og så, så trykker jeg over på den her. Den hedder play. Og så, så skal jeg spole den tilbage. Og det gør jeg nu. Nu spoler den. Så tager jeg lige en anden i mellemtiden. Men altså, når den der den så har spolet tilbage der, ja. Så er det så der, hvor man ligesom overspiller bånd, som vi kalder det. Og det er simpelthen altså, så spiller man bare, og så har man slettet det, der var på båndet. Og så det var jo faktisk røvhamrende kedeligt. Men det er egentlig bare det, jeg går og laver. Og det går jeg og laver dag ud og dag ind, og jeg når sådan cirka 200 bånd sådan på en dag. Hvis jeg er hurtig, så når jeg måske 210. Det er det, jeg når. Altså, jeg kan ikke gøre det bedre. Min timeløn, den er 18,5 kroner. Jeg plejer normalt at sige 20, men jeg kan lige så godt være ærlig og sige, det er noget værd lort. Og det er der jo ikke noget at gøre ved. Se. Nu tog jeg herud her klokken 5 i morges. Og indtil videre har jeg nået 3 bånd. Det synes jeg faktisk er en rigtig dårlig præstation. I betragtning af, at jeg plejer at nå 200 bånd. 200 er sådan nogle her fætter der, jeg siger til dig. Helt ærligt, altså. Og så når jeg bare sådan lidt, som jeg gør nu. Hvor mange bånd har du gang i nu? Lige nu, der har jeg gang i bånd, bånd, bånd. 1, 2, 3, 42 bånd. Nej, det ved jeg ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 42,5 bånd. 42,5 bånd er det, ja. Hvordan kan man lave et halvt bånd? Så nu har jeg gjort det her i mange år. Så jeg er efterhånden rigtig god til det. Og i starten, der kunne jeg også kun lave hele bånd. Og så, så senere der, så lærte jeg sådan ligesom de der skills, ikke også? Og nu, se, jeg kan... Ja, det er altså det, man kalder pro. Ja, og så har jeg altså også lært at overspille et halvt bånd. Man dropper simpelthen bare på halvvejen, så har man overspillet halvbånd. Altså, det er ikke så svært. Men der er mange, der ligesom, hvordan, kan du nu også det? Sådan, ja. Det kan jeg godt, siger så til dem. Ranker ryggen eller? Det kan jeg godt. Men de plejer ikke at tro mig, fordi jeg laver en eller anden stemme, og det kan de ikke. Ja, og det var Viggo Thorsen Andersen, B.S. Christoffersen. Du glemte Isti Ivanovic. Som har verdens kedeligste job. Du glemte at sige Stovanovic. Det hedder jeg altså også. Stovanovic. Kan jeg ikke sige det? Og han har verdens kedeligste job. Han har verdens kedeligste job. I hele verden. Viggo. Ja, nu skal vi ud af småkager, eller hvad? Skal vi ud og mane af småkager i den her, altså? Kan du se, det står der? Det er en brændt dør. Nå, hej Viggo. Åh, hej Torben. Skal du have småkager? Hej. Nu tager du ikke alle sammen ligesom sidst, vel? Ja. Så er det ikke gerne for mig. Samme som Torben, ja. Han er ikke helt sød. Og tager alle smukkerne hver gang, og han opdager det.
Der er nogen, der har taget min smog her. Hvorfor den knækket? Hvorfor den knækket? Hvad har du lavet? Har du spist den? Slap væk, slap væk. Jeg har ikke spist noget af den. Jeg har ikke spist noget. Slap væk, slap væk! Viggo. Jeg har ikke spist noget af den. Jeg har glemt nøglerne. Det vil sige, vi kan ikke komme ind uden nøglerne. Nej! Nøglerne er der altid. Er der en ekstra nøgle i stedet? Nej, den ligger også den. Hvorfor har du to nøgler med derinde? Det er fordi... Ja, nu er der ikke så meget andet at gøre jo. Så må jeg bare få penge på det her. Nej, det er ikke. Hvorfor har jeg ikke nogen af mine kiks?